Vi er på 29. etage ude på Lighthouse på Aarhus, ikke? Ja, som I kan se, så er vi faktisk ret højt op. Det var Nordeuropas største kran, vi blev lige elevatoret heroppe. Og det er en ting ved uddannelsen, der er ret fedt. De er gode til at tage os med ind og få lov til at vise os byggepladserne og give os lidt insight for dem, der er herude til hverdagen, så det er mega fedt. Så jeg har da også en eller anden drøm om en dag, så kan jeg få lov til at kigge på den kontorbygning, eller hvad det kan være, og ligesom kunne være sådan, wow, det har jeg været med til. Og jeg synes, byggeri gav bare den sådan største bredde, hvor vi stadigvæk får lov til at, ligesom at nørde det, vi rigtig gerne vil, men byggeriet i sig selv er jo så stort og så kompleks, at man kan også få lov til at gå sin egen veje. Nu sidder jeg lige herhjemme og er i gang med at læse op på vindkræfter. Og vindkræfter synes jeg personligt er rigtig spændende. Jeg tror også, det er vigtigt, at i forhold til gymnasiet, så sidder man også pludselig med nogen, som også tager ansvar, og nogen, der også gider at lave projektet og være med. Og det synes jeg også var mega fedt, det der med, at man ikke bliver nødt til at tage teten hver gang. I dag er det søndag, og jeg sidder lige herhjemme og er ved at forberede mig lidt til ugen, og så har jeg lige et par små projekter, jeg gerne vil kigge på. Jeg er lidt på dyb vand i forhold til mit semesterprojekt. Hvilket er en af de mest frustrerende ting, der er ved studiet, men også en af de fedeste ting, der er. Vi lærer ikke noget, hvis vi ikke bliver kastet ud på dyb vand. Det er fagligt tungt, men det gode ved det er så, at vi er lidt færre, og der er ikke langt vej til et hjælp. Altså, det er et studie, hvor vi sidder meget foran computeren og laver mange opgaver, men jeg synes, at underviserne har været gode allerede fra første semester og tager os med ud og får lov til at se nogle af de her ting, som vi sidder og lærer om, blive opført i virkeligheden. Hej, og i dag er vi så nede i lab, hvor vi er ved at undersøge, hvordan beton, træ og stål det bryder, og det gør vi ved sådan et forsøg, som vi har heromme, hvor vi ligesom lægger pres ned på vores materiale, og så får vi en masse målinger herover. I dag der er det fredag. Vi starter morgenen ud med en god kop kaffe, en stille og rolig morgen. Om fredagen har vi ikke undervisning, så derfor så skal jeg egentlig faktisk bare sidde og lave projekt. Vi udnytter lidt, at vi har Zoom, men i dag der vælger jeg at tage ned på skolen og sidde og lave vores projekt. En typisk dag, det er, at vi kommer, har noget undervisning, og så er der som regel 4 timer lagt ind til gruppearbejde, og så går man hver for sit. Og så arbejder man måske lidt videre på noget af sit selvstændige, eller videre på projektet, som vi afsluttede, eller var i gang med.